Det Ny Teater præsenterer et klassisk mesterværk, Den Glade Enke. En festaften på Det Ny Teater. Nu billetter på 33 25 50 75. Mere tid i drømmeland på Wings Sunwing Resorts ved Middelhavet. For eksempel Mallorca for 2.250 kroner. Børn halv pris. Bestil Wings nye sommerkatalog på 33 48 48 00. Bedste start, når kaffen er karat. Nå, det hele startede med, at vi skulle have nyt køkken. Den blå for HTH fører dig sikkert gennem alle køkkenkøbets faser. Palmolive Ren og Mild findes nu i fire helt nye varianter, som plejer din hud på fire forskellige måder. Der er en fugtighedsgivende variant, beriget med mandelmælk, og der er en neutral variant med basilikum, salvie, nælde og birk. Ny Palmolive Ren og Mild indeholder plejende og fugtighedsgivende ingredienser, som efterlader din hud uimodståelig blød. Palmolive Ren og Mild som et kærtegn til din hud. Far. Jeg går ind til mig selv nu. Hvis Marianne ringer, så skal jeg snakke med hende lige med det samme. Hvis Helle eller Marie ringer, så er jeg hjemme lidt endnu. Kjeld vil jeg enormt gerne snakke med. Men hvis Biver ringer, er jeg absolut ikke hjemme. Er du med? Ja. Hallo? Var det Biver eller Kjeld, du ikke ville tale med? Livet bliver lidt lettere, når du kan se, hvem der ringer, før du tager telefonen. Ring 38 38 35 36 og hør mere om Vis Nummer. Udsalgspriserne er absolut værd at løbe efter hos Ekspert. For eksempel sparer du hele 1.500 kroner på Tekniks alt i et minianlæg. Spar 1.000 kroner på Luxor's suveræne 29-tommers DRU-TV. Og spar 1.000 kroner på Lexmark superfarveprinter inklusiv ekstra udstyr. Og der er meget mere at spare hos Ekspert. Come to Greece, my Scandinavian friends. No, no! Come to New York! In New York, you don't have white beaches. But in New York, we have the skyscrapers. But you know, in Greece, we have as many islands as you have skyscrapers. Are you kidding me? No. Do I look like that? I don't know. You can come to Greece for only 1,295 kroners. Now that's cheap. You want to talk to my ship? Man kan diskutere, hvor man skal rejse hen, men ikke med hvem. For Spis giver prisgaranti til alle. Ring og få tilsendt et gratis katalog på 33 48 48 33. Ifølge loven skal dit oliefyr have en OR-test hvert år. Men den siger ikke noget om, hvordan resten af dit varmeanlæg har det. Med et serviceabonnement hos Q8 får du en gang om året et komplet hovedeftersyn af fyret, inklusiv OR-testen. Q8 servicemontører er også VVS-uddannet, så de kan klare hele dit varmeanlæg fra kælder til kvist. Og du kan få fat i os 24 timer i døgnet. Ring til os nu på 80 20 88 88 og bestil et serviceabonnement. Så får du første år til halv pris. Q8. Ikke så meget gas. Bare varme. Nej! Hej, skat. Vel, skat. Startproblemer. Motorstop. Løbe tør eller punkteret. Med tophjælp er du garanteret assistance inden for en time. Fra kun 201 kroner om året, når din bil er forsikret hos Top Danmark. Kun en halv time for sent.
Ring og hør mere om fordelene ved at samle dine forsikringer hos Top Danmark på 44 77 7913. Hvis man ikke har det godt nu, så er der altså et eller andet fundamentalt galt i ens liv. Skisæsonen er begyndt. Også på TV2. Det første af fire skiprogrammer handler blandt meget andet om de ledeste lifter, om hvorfor man skal have snor med på skiferie, om hemmeligheden ved at stå på ski, og om behovet for dårlige undskyldninger. Der er afgang fra sofa-rækken første gang mandag 22.15. Husk at se det. Hvis det ikke er sådan, så er I ude at spille, eller måske eller med familien, eller hvis I nu sidder der og har kager, og nogen har også kaffe. Ja, det kan nogen, der er kaffe. Vi så sidder der, vi har kaffe her, og så hvis vi så sidder og skal se, og så har lyst til at se et eller andet, så ved jeg godt, det er jo ikke for at nedgøre det, der er på de andre. De sender jo mange dejlige, der er jo mange gode ting, jeg har da husket, men hvis I så ikke har lyst, men gerne vil i stedet, så har vi et bud, som, og det er i farve. Og det er ikke ret langt. Det er ikke ret langt der væk. Og det er Oscar-belønnet krimikomedie.